mand. En mission. Old Boys. Du slår mig ihjel. Okay, stop. Hvad er der? Der er alt for meget action på der. Nå, Du er nødt til at prøve noget andet. okay. Prøv at se det her. I en verden af sorg. I en verden af kærlighed. Kommer her. Okay, stop. Hvad nu? Det er totalt tudesjæs, det der. Ja, okay. Så prøv at se det her. Hold da kæft, det er sgu da Vagn, der kommer der. Ja, Dag, det er Vagn Benson. Hallo, vi mødes klokken 7 foran Centerpoppen. Det er politiet, vi skal spille mod. Hvem vil passe? Skal sgu da ikke have pas med til Sverige. Ja, så er det i hvert fald kraften, ikke pas med. Vagn! Vagn! Hvor er vi? Du er i Sverige, og du har slået hovedet, og dine venner, de har glemt dig. Ja, der tager sgu fejl, de har ikke glemt mig. Vi har glemt ham. Vagn, han står et eller andet sted ved en eller anden vej og venter på os. Jeg hører her, at Vagn er sgu en voksen mand. Han skal nok finde dig op, siger. Nej, det er mine bedste venner. Vi har spillet fodbold sammen altid. Ej, Vagn for helvede, mand! Vagn Benson. John Lund, Wayne, John Wayne. Strøm. Kom nu! Alle sammen, kom nu det hele, mand! Tror du, det er Vagn, der har røget tanken? Vagn er ikke kriminel. Hvor sjovt, man ikke kan se dem siden. Okay, så stopper festen. Har du børn? Nej, ikke hvad jeg ved af. Eller nej. Nej, nu har jeg fået sådan en sungetone. Kender du det? Du skal lære at sige, hey, jeg vil gerne have remoulade til mine pomfritter. Jeg er færdig med sådan til dig, og det gælder også dig, Vagn. Er der nogen, der har set mine underbukser? Jeg siger bare, at vi laver en afstemning, men det er en lukket afstemning. Er der for mange? Ikke en druk. Så her. Åbne bolden her til mig. Hvad med dig, Vagn? Er du så gift? Nej, jeg er ledig. Lev, mens du gør det, og elsk, mens du tager det. Nick og Jay.